God aften. Det er 18.18. Og jeg har lige set lidt YouTube. Ikke det der GTA der. Jeg skal lige have tre videoer offentligt. Det var meningen, jeg skulle slappe af efter. Jeg spillede GTA 5 dage, og så lavede jeg lige 40 videoer om festtils. Jeg kommer lige i tanke om. Jeg kommer i tanke om, at jeg har den der græssalat fra Lidl. Jeg vil spise den lige 39. 41 videoer har jeg lavet. 41 videoer med festtils. Det er nok sådan, man ødelægger sin YouTube-kanal. Men det var, hvad jeg havde lyst til at kigge på. Så nu ved jeg lidt om festtale. Jeg skal lige putte de sidste tre på min playlist. Det er 39. 39, 40, 41. Så lige tjek, om de også 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 41 videoer. Om festtelts, nej, om partytelts. Skal have sådan et partytelt, det er helt sikkert. Skal have flere forskellige. Men ikke nu, og heller ikke i år, og nok heller ikke næste år. Så skal det ikke være særlig stort i hvert fald. Lad os spise den her salat her. Skal jeg huske at købe sådan noget. Koster 20 kroner eller sådan noget. Lidl. Det er jo vildt billigt. Jeg kan huske, hvordan jeg spiste den før. Tror bare, jeg hælder bare ned over her. Så salatdressing. Og jeg hælder bare ud over det hele her. Salatdressing, og så de der oliven, de ser sådan lidt træt ud. Men sidst har jeg så glemt at spise det her. Sidst har jeg glemt at spise det. Så er der sådan lidt, jeg tror ikke det er fetaost, men det er sådan en slags ost her. Det er fint nok, det er altså mega billigt, 20 kroner. Så, hvornår er den 27. 5. ulykkeren. Jeg er i gang med dato, det er 25, nok den 26. i dag. Det var den 25. i går. Så lad os spise det her. Nej, det ser jo fint ud. Så vil jeg sidde og gnaske det der. Må huske at købe sådan en gang imellem, og så sådan en ostebolle til. Jeg skal nu spise der, og så sætte kameraet på min stol. Sådan noget lignende. Mikrofonen er ikke så god på den her. Så du er stadig for sjov skyld, jeg filmer. Jeg kan så sidde nu her. Jeg kan sidde i går for første gang i det her. Man skal have et andet campingbord. Det skal jeg jo ikke varet mig nu. Man kan godt sidde og spise den her. Jeg så et afsnit af Tour de Grillbar. De har været i Thy. Og han skulle altså lige tabe sig for 50 kilo.
han er mere end 130. Jeg tror, han er over 140. Man kan godt gå på grillbar. Kan man godt gå på grillbar en gang, det gør jeg også. Jeg har også tænkt mig at gøre. Også McDonald's og sådan noget. Men man skal så bare sørge for at spise cirka 2000 kalorier hver dag. Dag, man ikke kan spise så meget. Man kan godt gå på McDonald's og spise sådan en Big Mac og store pomfrit. Og en cola til, der er så cirka sådan 1500 kalorier. Så må man ikke spise, man spise en bolle og to, så må man ikke spise så meget mere den dag. Hvis man spiser pizza, kan bare spise en halv pizza, og så gemme den anden halvdel til 5-6-7 timer efter. Nej, jeg har ikke lyst til at lave sådan noget video. Som sådan noget, det der tur til grillbar. Man er jo 140 kilo, han kommer ikke til at lave så lang tid, hvis han ikke taber sig. Folk, de må gøre, hvad de har lyst til. Hvis de har lyst til at æde og veje 140 kilo, så må de jo gøre det. Jeg har været overvægtig i 15 år. Jeg blev som først overvægtig der, efter jeg var sådan 35 år gammel. Jeg klippede en serviet. Jeg er sådan lidt, de er sådan lidt lave, så jeg er lidt svært ved at rejse mig op. Jeg skal lige reklamere for på den måde, altså hvis man spiser sådan noget fast food, så kan man jo godt oplyse på video, at det ikke er særlig sund mad. Der er også mange børn og unge, der er meget overvægtige. Jeg har det rigtig dårligt med det. Det er jo rart at gå og være meget stor og tyk og sådan. Nogle børn bliver også mobbet med det. Nej, der er mange børn og unge, som ikke har det godt i forvejen. Måske ikke har det godt derhjemme, som også måske er. Jeg kan heller ikke have så godt i skolen. De trøstespiser chips og slik og sådan nogle ting, fordi de ikke har det godt, jo. Så tager de jo på i væk hele tiden, jo.
Og så får de det endnu dårligere, så det bliver sådan en, en ond cirkel. Nej, det bliver sådan en ond cirkel med at ikke have det godt, og så spise. For lige at lige kort øjeblik har det have det på det bedre. Og så tager man på et vægt, og så får man det endnu dårligere fysisk, og så kører det sådan en dårlig cirkel. Jo. Så jeg skal jo lære at spise mad på en måde, som jeg ikke tager på i vægt. Hvad skal jeg have? Jeg skal have noget brød eller noget ned i min mave hver dag. Der er TV-avisen nu. Den der køkkenrulle skal ikke stå der. Jeg skal lige starte TV-avisen op her. Men jeg giver en god aften også.